Hej og velkommen til Game on Scoot. Jeg hedder Benjamin. Og jeg hedder Emil. Og vi skal så lave en Game on Scoot. 3, 2, 1. Ja, jeg starter. Og jeg laver bar to feeble på quarteren. Så jeg vil lave Smith tail whip på boksen. Jeg har også øst nu, og jeg laver front lip på quarteren. Jeg har C, og jeg vil lave feeble. Nej, for helvede. Jeg vil lave Smith. Nej. Frontside. 50-50 whip. Jeg sætter mig, og jeg laver feeble på en stor boks der. Jeg har CO, og jeg vil gap den boks med whip. Jeg har SC nu, og jeg grinder en stor boks med feeble og så bare ud. Jeg hopper op på en lille boks og så whip ud. Jeg vil lave manuel hele vejen op på boksen og ned ad den. Jeg er CO, og jeg vil lave frontside 50-50 whip. Jeg laver 180 bar på quarteren. Jeg bruger min slutvideo på 180 bar. Og tak for spillet. Jeg vandt, for jeg er den bedste. Tak fordi I så med.